Velkommen til Globalnyhederne. Tophistorien i dag. Endnu en nære blev brutalt myrdet natten til fredag i den amerikanske sydstat Mississippi. Øjenvidner fortæller, at 2 unge hvide mænd bankede på nærens dør, gik ud af deres bil og kørte væk. Klokken 6 i morges dansk tid blev liget fundet ved flodens bred i udkanten af byen. Amerikansk politi oplyser, at offeret blev stukket 17 gange, skudt i hovedet, før det blev smidt i floden. Og nu til England. Natten til mandag blev 18-årige Michael Brown skudt og dræbt af betjenten Daryl Wilson i Ferguson, Missouri. Øjenvidner fortæller, at Michael og en anden ung mand kommer gående ned ad gaden, da en politibil kommer kørende. Ting udvikler sig stærkt, hvor episodens udfald resulterer i Michaels død. Demonstrationer begynder at brede sig blandt afroamerikanerne i Ferguson, på grund af at de mener, at det er en krænkelse på deres rettigheder. Daryl Wilson blev ikke dømt for hændelsen og gik fri. Det var alt for denne gang. På gensyn.